lidt om, hvorfor, hvad det er ved begrebet decentralisering, som er vigtigt at forstå i det samfund, vi lever i i dag. Altså hvis vi taler om det principielle, så kan jeg nu informere dig om, at jeg har taget remedier med til den her samtale. Nemlig tre skakbrikker, som er ovenikøbet. Replika er et rigtigt vikingetids skakspil, man har fundet. Jeg ved ikke, om du har set, man kan køre det ud på Okay, nettet. jo, det er rigtig flot. Det, jeg gerne vil illustrere med det er et meget simple forhold, at i Men det menneskers... er konge, og det er... Ja, det skal du ikke gå så meget op Nå, i. okay. Ja, men det er kongen her, Ja. ja. At i menneskers almindelige gøren og laden, der er jo noget, der hedder indsigt, ansvar og konsekvens. Så lad os nu sige, at det her, det er indsigt. Det er viden om, hvad der skal gøres her. Prøv at forestille dig det lille hus på prærien. Ja. Lille hus på prærien er ret isoleret lille økosystem, kan man sige, eller kulturelt system. Så dem, der bor i det lille hus på prærien, de har selvfølgelig indsigt i, hvordan man vedligeholder et hegn, og hvordan man høster og sår, og passer sit kvæg, og hvad det nu er, holder indianerne fra døren, eller så videre. Og så ansvar at træffe beslutninger. Altså, nu skal vi prioritere hegnet, og nu skal vi prioritere noget andet. Og så konsekvens, det er så den i midten, det er, at hvis vi gør det forkert, så er der ikke noget mad, eller vi bliver våde, eller vi dør, eller sådan noget. Så når man laver noget forkert i det lille hus på prærien, hvis man misrøgter sit ansvar, så mærker man det sådan ligesom omgående på konsekvens, og så retter man, og det vil sige, at man får indsigt af det, og så retter man til. Så hvis vi så springer derfra, fra det lille hus til prærien, så til Danmark, og for relativt få årtier siden, så var Danmark et meget decentralt samfund, nogenlunde på linje med, hvad Schweiz er i dag. Så man havde de her små enheder, og selvfølgelig virksomheder og familier er jo små enheder, men man havde i det offentlige, der havde man sogne, og man havde virkelig mange sogne. Jeg tror, du har jo et klæbehjerne. Det kan være, du kan huske bedre end mig, hvor mange Nej, der det var. kan jeg faktisk ikke. Men jeg har også læst det. Det er 1.000 eller sådan noget, ikke? Over 1.000. Ja. Og så begyndte man med at så fjerne magten fra de her sogne, og så til kommuner, og så lavede man kommunesammenlægninger, og så blev magten flyttet op til amter, og så blev de slået sammen i regioner, og så blev magten flyttet op til Folketinget, som delegerede den videre til Forenede Nationer med de her konventioner og til EU. Så det, der sker her, det er, at magten, den kommer længere og længere væk fra indsigt og konsekvens. Og nu har vi lige i dag, hvor vi har det her, der er jo bøndernes rejsning, bøndernes opstand. Ja, opstand, ja. Ja. Vi har en ny bondeopstand i Danmark Ja, netop i dag, ja. det er jo det der virkelig irriterende for et politbureau, når arbejderne ikke vil makke ret. Altså, det er simpelthen så irriterende. Så politbureauet i Danmark, det er jo så regeringen, som består af folk, som aldrig nogensinde, altså med ganske, ganske få undtagelser, aldrig har været ude på en fabrik eller på et landbrug eller noget som helst. De er langt væk fra det, så de er gået direkte fra universitetet ind i fagbevægelsen eller ind i politik. Og de aner simpelthen ikke, hvad der foregår derude. De har ikke, og selvfølgelig, altså de kan jo selvfølgelig læse en rapport eller tage ud på et eller andet virksomhedsbesøg, men de har ikke rigtig nogen fornemmelse for det overhovedet. Men Lars, man kan vel også sige, at selv i det omfang, de har været derude, så vil det jo være én specifik ting, de har erfaring med, som ikke nødvendigvis er relevant for de tusindvis af andre aktiviteter, der er i samfundet. Så selv hvis man er en erhvervsmand eller en person, der har haft en karriere i det private erhvervsliv og har beskæftiget sig med hands-on ting, og så kommer ind og bestemmer centralt, så er det jo stadigvæk en ufattelig lille del af den samlede viden i samfundet, man er i besiddelse af. Du er i besiddelse af. Ja, i Schweiz, der arbejder folk, parlamentet, de arbejder kun 12 uger om året. Og det vil sige, at de har alle sammen andet arbejde, så de er ikke karrierepolitikere. Det vil sige, der sidder arbejdere og landmænd og læger og alt muligt andre, som laver noget andet. Så det betyder så, at den indsigt i, hvad det vil sige at arbejde ude i det rigtige samfund, den er væsentligt bedre repræsenteret i parlamentet i Schweiz, end den er i Danmark. Men det kunne så føre til, altså man kunne så sige, jamen konklusionen må være, sådan skal man gøre, sådan at parlamentet det har en meget bedre samlet indsigt, og så kan de træffe bedre beslutninger. Det tror jeg sådan set er rigtigt, at det kan de. Altså for mig forekommer, at de træffer væsentligt bedre beslutninger i Schweiz end i Danmark. Men
Men det du berører, det er jo i virkeligheden, at det er jo stadigvæk lidt sådan her. Så den rigtige løsning, det er, at man ikke træffer beslutninger centralt, medmindre der er meget stærke grunde til at gøre det. Og i Schweiz, der har man lagt det ind i grundloven, så man har det, der hedder en konstitutionel minimalstat, så staten kan kun ifølge grundloven kontrollere ca. 11% af landets økonomi. Der er kun 7 ministre. Så resten, og de her 7 ministre, de må kun påtage sig opgaver, hvis de specifikt bliver bedt om at påtage sig opgaven af et flertal af kantonerne. Så der er masser af opgaver, såsom skolevæsen, politi og sådan noget, hvor et flertal af kantonerne ikke har bedt staten om at tage sig af det. Hvorfor de løser de her opgaver lokalt og forskelligt. En kanton kan gå ud og sige, vi er marxister, og vi laver 90% marginalskat og sådan noget. Erfaringen viser sig bare i praksis, at hver gang en kommune eller en kanton begynder at hæve skatterne, så skrider folk. Så derfor så forbliver skattetrykket så lavt, som det er. Sjovt nok, så bliver der opkrævet lige så meget skat i kroner og øre, selvom det er i Schweiz. Altså i beløbet, der bliver opkrævet skat per borger, er nogenlunde det samme i Schweiz, som det er i Danmark. Til trods for de meget lave skattesatser. Men det er, fordi BNP per capita er så meget højere. Så det er jo det, man kalder dynamiske effekter. Et fænomen, som ifølge den danske venstrefløj ikke eksisterer, men som jo helt tydeligt eksisterer og er meget, meget stærkt. Altså, jeg vil sige, at folk, der i almindelig beskæftigelse, ikke sådan overklasse, at de har væsentligt højere levestandard i Schweiz, end man har i Danmark. Og jeg ville, hvis jeg skulle være en svag... Hvad baserer du det på? Det baserer jeg på statistikker. Altså, hvis du tager median formuerne, i Danmark og i Schweiz. Så medianformuerne i sidste år i Danmark var $56.000 cirka, og i Schweiz var det over $200.000. Og det er jo formue, det er jo det, der er tilbage, efter man har betalt sine skatter og lavet sit forbrug, og forbruget per capita er væsentligt højere. Og man kan også se på statistikker over, hvor mange biler der er per indbygger osv., og det er tydeligt, at man har en markant højere levestandard. Og så har de også noget andet. Man har jo det, der hedder en restgruppe, som er folk uden uddannelse. Og nu er jeg ikke nødvendigvis imod... Altså, der er folk uden en uddannelse, som har stor succes. Jeg er faktisk ikke engang klar over, om Kasper Vedendal, ham jeg omtalte, som er... har lavet fuldstændig fantastiske ting i sit liv. Jeg er ikke engang klar over, om han har en uddannelse, egentlig. Det er helt irrelevant. Men i Danmark er omkring 20% får ingen uddannelse. I Schweiz er det kun 6%, så de er meget bedre til at give folk en uddannelse og få dem ud i meningsfulde, produktive jobs, hvor der er folk, der frivilligt betaler for at få deres ydelse. Ja. Hvilket jo er den måde, altså det er jo en værdig måde at leve sit liv på, at man, ja. At man kan forsørge sig selv. Mm. Indsigt, ansvar og konsekvens. Ja. Dem, der har ansvaret, skulle meget gerne bære konsekvensen af de beslutninger, de træffer på en eller anden måde, og dermed få indsigten af konsekvensen. Altså, når man, de penge, som man investerer i en virksomhed, dem har man jo tjent på et eller andet, og så man betaler skat af dem, og så investerer dem. Det viser sig i praksis, at det enormt godt kan betale sig for samfundet at sætte skattesats til 0%. Og det startede Schweiz med en enkelt kanton, som gjorde det, hvor alle de andre de havde aktiegevindskat. Og så den ene efter den anden, så fjernede kantonerne den skat. Og det for alle sammen, der gav det en stor velstandsgevinst for hele samfundet, at man fjernede den skat. Så nogle gange så hører man regeringen sige, jamen vi hæver den her skat, fordi vi skal bruge pengene til at finansiere Arnes pension eller sådan noget lignende. Og jeg sidder bare og tænker, hvor meget ved I egentlig om nationaløkonomi? Fordi I kan ikke finansiere noget som helst ved at hæve en skat, som har så store dynamiske effekter. Tværtimod, I kommer til at mangle de penge, som, når I gør det her. Og der kommer så det ind i overvejelsen, at dynamiske effekter, det er jo over tid. Så det er jo, dynamiske effekter kan måske ikke ses på et år. Man skal jo kigge på den samlede effekt over lang tid, når man træffer en beslutning. Og den samlede effekt over lang tid kan være meget anderledes end
den umiddelbare effekt over kort tid. Så der er nogle mennesker, som har meget lavdimensionel tænkning, så de kan kun lige se sådan helt mekanisk på meget kort tid, hvad gør vi her, ligesom at verden er et bogholderi. Og så er nogle mennesker, som er i stand til at forstå det mere kompleks, langsigtede dynamik. Og så nogle mennesker, de vil tale helt forbi hinanden, fordi de kan simpelthen ikke, altså de kan slet ikke komme ind i modpartens mindset. Det du beskriver med kantongen, der sænker, at det starter med, at en karton sænker selskabsskatten eller og kapital, beskatning af kapitalafkast. Det er jo sådan set et eksempel på, hvad decentralisering kan bidrage med, kan gøre. Altså, at andre kantoner lærer af erfaringerne fra en kanton. Ja, så i virkeligheden, så er årsagen til, at Schweiz er borgerlig, og Schweiz er vel nærmest det eneste rigtig borgerlige land i Europa, det er, at det er decentralt. Hvis ikke det havde været decentralt, så tror jeg, det var endt med at blive socialdemokratisk, ligesom stort set alle andre nationer er. Så derfor... Hvorfor tror du det? Grundloven, min sut og grundloven under min hoved, fordi... Det, der redder det her samfund og gør det. Okay. Prøv at sige lidt mere om det. Hvad er det ved det decentrale styreform, der gør, at landet er borgerligt? Det, der gør det, det er, at når du har den situation, som vi lige snakkede om tidligere, hvor dem, der har magten, er meget langt væk fra konsekvenser og indsigt, så de her mennesker, de vil altid forsøge at koncentrere magt og få endnu mere magt i toppen af pyramiden. Så der er i sociale systemer en spontan tendens til, at magt mere og mere koncentreres i toppen. Og her vil jeg gerne introducere den her bog. Anti-Fragile. Smadret god bog, ja. Anti-Fragile af Taleb. Han beskriver, hvordan magt spontant koncentreres i toppen af systemer. Og så skriver han... Når det sker, så bliver de mere og mere fragile, altså de får sværere og sværere ved at tilpasse sig til omstændigheder, og til sidst så går de under. Og det er derfor, og det er, som jeg jo skrev om i det kreative samfund, at der har været omkring 200 imperier i verden, og man kunne egentlig have forestillet sig, at verden var blevet til et stort imperie til sidst, og så var det bare det. Det var ligesom, the end of history ville blive et stort fascistisk imperie. Men det, der sker, det er, at når imperier de bliver tilstrækkeligt topstyret, så bukker de under af sig selv, altså det russiske. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre for dem i toppen at ødelægge samfundet, fordi der er konkurrence. Så der er konkurrence, ligesom der er konkurrence i restaurationsmarkedet i Danmark. Hvis der er nogen, der gør det dårligt i en kanton, så skrider folk bare. Og det er ikke kun kantoner, det er også kommuner. Så der er over 1.300 kommuner i Schweiz, så kommunerne har altså ret til at opkræve skat, og det gør de også. 1.300 kommuner i Schweiz? Ja, så vi... Hvor stor er befolkningen i Schweiz? Bare med sognene, ikke? Ja, så, hvad er befolkningen i Schweiz? Hvad siger du? Hvad er befolkningstallet i Schweiz? 8,6 eller sådan noget. Men der er typisk 2-3.000 mennesker i en kommune. Vi siger 2-3.000 mennesker, det er sådan ud fra sådan almindelig netværksteori. Det er sådan et antal mennesker, hvor man kender hinanden typisk, hvor man genkender hinanden på gaden, man hilser på mange af dem. Og i øvrigt så Schweiz har meget kultur med, at man siger goddag, når man går forbi folk, man i øvrigt aldrig har snakket med, så siger man goddag. Men altså også på gaden, det er ikke kun når man går ud i bjergene, men også på gaden. Ikke hvis du går på gaden i Zürich, altså så skulle... Nå, men det kunne godt være ude i de små byer, man gjorde. Hvis du går ud, hvor... altså hvis du kommer gående på en sti, og der kommer nogen gående, så siger folk goddag til hinanden. Det, ja. Men det er for eksempel, fordi at kommuner er så små enheder, så har de lavet, og nu kan vi lige komme ind på indvandringspolitik, for Schweiz er jo et af de mest internationale nationer i verden. Cirka 45% af befolkningen er første eller anden generations indvandrere, så langt, langt mere internationalt end Danmark. Men de har slet ikke de samme sociale problemer i forbindelse med indvandring, som Danmark har. Så en af de ting, de gør, det er, at for at få statsborgerskab i Schweiz, så skal du have boet i den samme kommune i 5 år. Du skal have boet i Schweiz i 12 år. Du må ikke have begået kriminalitet af nogen art.
Du skal have betalt din skat, og du må ikke have modtaget sociale ydelser som arbejdsløshedsunderstøttelse. Altså, du må ikke have fået noget fra offentligheden. Du skal kunne betale for dig selv. Men du skal bo i den samme kommune i 5 år, fordi det fungerer lidt forskelligt fra sted til sted. Men mange steder er det sådan, at hvis jeg beder om at få statsborgerskab, så skal jeg bo i den samme kommune i 5 år, og så er der en folkeafstemning i den kommune om, hvorvidt jeg, her Lars Tvede, bør være statsborger eller ej. Og så alle de her mennesker, jeg går og siger goddag til, og har smilet til at være mega venlig overfor, fordi jeg gerne vil være statsborger. De tænker, han er sgu meget flink, og hans børn er også søde, og så videre. De føles ligesom, at de er et positivt bidrag til vores samfund her. Yes, de må gerne blive statsborger. Det er jo decentralisering, for du lægger i virkeligheden magten ud til alle de mennesker, der bor omkring den her person. Det er en helt anden tilgang til beslutninger end regelstyring. Så normalt med indvandring og statsborgerskab, så er det jo dem her. Det ligger i toppen, så de laver en regel, og that's it. I Schweiz, det er dem her. Det er dem, som har indsigten og mærker konsekvensen af, at Lars Tvede eller en eller anden person render rundt og sprøjtemaler i gaderne og er socialmisbruger eller er serieiværksætter, er flink, er dum. Det er dem, der bestemmer. Ja. Så Altså, det er lidt pøbelstyreagtigt, er det ikke? det du taler om, det er jo rule of law. Med Ja. lov skal land bygges. Ja. Og det princip kan vi jo rigtig godt lide i alle mulige situationer. Vi skal bare lige så tænke på, hvis vi tager restaurationer, så der er jo lovgivning om restaurationer. Altså, du må ikke drive en restaurant, hvis der er rotter, der løber rundt mellem gæsterne og sådan nogle ting. Men ellers så er der temmelig frie hænder, så de må så, altså dem, der laver restauranter, de må jo lave dem i alle mulige mad og stil og alt muligt andet. Og det giver vi dem lov til, fordi at vi synes, at det er vigtigt, at de får lov til at prøve alt muligt. Så man kan sige, at 90% af det, der sker i en restaurant, er ikke med lov. Det er ikke styret af lov. Det er styret af indsigt og konsekvens, forenet med lokal magt. Så derfor så vi skal ikke være kategoriske, når vi vælger, om ting skal være regelstyret, eller om de skal være styret af individuelle menneskelige beslutninger, som er silent knowledge, som jeg siger det. Og jeg vil gerne give et eksempel. Jeg har været nede og besøgt Buurtzorg i Holland, og det kender du godt til. Buurtzorg bliver jeg opmærksom på, fordi jeg læste en bog af Lalu, som er en tidligere McKinsey-konsulent, som hans skrev den bog, der hedder Reinventing Organizations, og det blev en global bestseller. Den handler om, hvordan man kan organisere samfund og virksomheder. Og der taler han om, han opdeler det 5 forskellige principper, og en af dem, det er sådan den totalt topstyrede, med lov skal land bygges, metode, som stater er bygget, som meget sådan hierarkisk og fragile, i øvrigt, efter min mening. Og så giver han eksemplet med for eksempel restauranter, som Taleb også giver, som er så meget decentralt. Og så siger han så, at der er i stigende grad, så er der virksomheder, private virksomheder, som decentraliserer virkelig meget. Det ser man blandt andet inden for software. Men så nævner han Buurtzorg i Holland. Og Buurtzorg, det er hjemmeplejere. Det blev stiftet af 2 personer, hvor den ene, Joost de Blok, han er nu sådan den førende drivkraft i processen. Og Joost de Blok, han var dødtræt af det offentlige hjemmeplejesystem, som var ekstremt topstyret og regelstyret. Og så er vi tilbage med lov skal lave. Det hele var manualer og så videre. Så det, han lavede, det var et system, hvor man har grupper af hjemmehjælpere på op til 9, så vidt jeg husker. De må selv organisere sig selv. Og der er nu, jeg tror, der er, kan ikke rigtig huske, omkring 15.000 eller sådan noget, mennesker, som arbejder i Buurtzorg. Så folk, de forlader det offentlige og går ind i Buurtzorg i stedet for. Det viser sig, at selvom det er meget decentralt, så er det trods alt en stor virksomhed, at det er den virksomhed i Holland, som har den højeste medarbejdertilfredshed.
Og jeg ville ikke umiddelbart forvente, at hjemmeplejer havde den højeste medarbejder tilfredshed. Jeg ville Nej, måske det er hårdt arbejde, ikke? Ja. det er hårdt arbejde, men de elsker deres job. Og så bliver der også lavet undersøgelser blandt patienterne, og det ligger markant højere patienttilfredshed end blandt dem, som bliver behandlet af det topstyret med lov skal land bygges offentlige. Og så det sjoveste er, at det er 45% billigere. Så kan man sige, hvordan fuck kan det være 45% billigere? Og det er det, når de ikke har de her djøffere, som sidder og optimerer det hele. Og det er fordi, at behandlerne, altså hjemmeplejerne, de tager en snak med folk, når de kommer ud til dem. Starter altså med et kaffesnak, og så finder de ud af, hvad er egentlig dine problemer i din hverdag? Når det er noget med, hvordan jeg får købt ind. Jamen, hvad hvis jeg nu taler med naboen? Vi går ind til naboen, så taler om, når naboen køber ind, og måske vi kan give dem nogle penge, og så kan de købe noget mælk og sætte på din dørtrin eller et eller andet. Altså, så de arrangerer med familiemedlemmer og naboer og så videre, ligesom et gammeldags civilsamfund, at folk hjælper hinanden. Og det er det her, hvor indsigt og ansvar og konsekvens er nu forenet i ganske små enheder. Så det er mere tilfredsstillende, det er mere humant, det er mere menneskeligt. Og hvis du anskuer samfundet på en skala, som går fra totalstatsagtig fascistoid topstyring, som ikke har noget, altså jeg synes ikke, man kan placere det på hverken højre eller venstre fløj, fordi der er rød fascisme, og der er grøn fascisme, altså økofascisme, der er brun fascisme, der er sort fascisme, der er teokratisk fascisme. Alle de her topstyrede systemer, altså de topstyrede systemer, hvor det er en diktator, en gud, en politbyrå eller sådan noget, som sidder langt væk fra folk og fortæller dem, hvad der skal ske. De ligger det ene ende, og så er der de decentrale systemer, de ligger i den anden ende af det her aspekt. Og det decentrale er det, der i langt de fleste tilfælde fungerer bedst. Du kan selvfølgelig ikke planlægge motorveje uden at have noget topstyring af det. Eller ikke diplomati, militær osv. Så der er nogle funktioner i samfundet, som kræver topstyring. Men altså, tager man eksemplet Schweiz, så er det måske 11%. Det centrale her er jo, bag til restauranten, hvis ikke du synes, det er god mad, du har fået serveret. Og så har du fået en dårlig madoplevelse, og det overlever du. Og på samme, på, og, men når det bliver et monopol, et offentligt monopol, så, og borgerne er prisgivet, at man skal have leveret det offentlige, så opstår der et behov for en detaljregulering, når ansvaret for at vælge bliver taget væk fra borgeren. Så bliver ansvaret i stedet lagt hos politikerne. Ja, og så har man har en sondring mellem tre grundlæggende fænomener til metoder til at styre et system. Du har metodestyring, hvor du anviser i detaljer, hvordan tingene skal gøres. Og det er det, det offentlige typisk beskæftiger sig med. Så er der målstyring, hvor man anviser, hvad der skal opnås, men uden at gå ind i detaljer om, hvordan det skal opnås. Ja. Og så er der markedsstyring, hvor man ikke anviser noget som helst, men hvor folk stemmer med fødderne. Og igen der må man altså i enhver situation, må man tænke på, hvad er egentlig det rigtige her? Og det, der er en uheldig tendens i topstyret samfund, det er, at man får for meget metodestyring, for lidt målstyring og alt for lidt markedsstyring. Og hvis man gerne vil have, altså jeg tror virkelig, der er 95% enighed, i hvert fald i Vesteuropa, og i hele Vesten, og blandt alle moderne nationer om, at staten skal garantere alle børn og unge adgang til uddannelse. Altså for eksempel folkeskole skal alle have adgang til, uanset deres baggrund osv. Man vil gerne garantere, at alle har adgang til sygesikring. Man vil gerne have garanteret politi osv. Så der er masser af ting, man gerne vil garantere. Men spørgsmålet er så, skal det være metodestyring, målstyring eller markedsstyring? Og for eksempel, Schweiz har fuldstændig forrygende god sygesikring, men langt det meste af det bliver leveret af private virksomheder. Og den måde, de gør det på, det er, at de siger, at alle indbyggere i Schweiz, de skal have tilsluttet sig en privat sygesikring. Og hvis den koster over, jeg kan ikke huske reglerne præcis, men jeg tror, hvis den koster over 8% af ens indtægt, så betaler kantonen resten. Og der er cirka 100 sygesikringsselskaber, man kan vælge mellem, og de har alle mulige forskellige frynsegoder, som de lokker med, for eksempel gratis adgang til fitnesscentre,
jeg har haft et i mange. Ja, og metodestyringsmodellen, det er jo den, der fører til, at man taler om, at der er for meget byråkrati, og at de offentlige ansatte skal sættes fri, og alt det der. Og det har man altså talt om i årtier i Danmark. Vi taler også om stress. Hvor meget? Stress blandt medarbejderne. Ja. Ja. Hvorfor er de stressede? Fordi de er her, og beslutninger om, hvad de skal lave, det er derhenne. Og de er ikke stressede i Bursov, fordi det er sådan her. Og han har jo sådan beskrevet sådan et udmærket konservativt tilgang til sociale ændringer, nemlig at du prøver at gå lidt i den retning, du tror er rigtigt, så ser du, hvad konsekvenserne er. Og sådan den mere avancerede udgave, det er selvfølgelig, du kigger ud i verden, så kigger du på dem, der har gået den ene vej, den anden vej, den tredje vej, og så kigger du på i praksis, hvad der ser ud til at fungere bedst. Og det, man bare kan sige, det er, at i princippet kan det jo være rigtigt, at der kan være en læge, der kan sælge dig på en operation, du ikke burde få. Kigger man så på det i praksis, så er det bare sådan, at folk snakker sammen og styrer uden om leverandører med dårlig moral. Og det er derfor, at markedsøkonomier generelt er ekstremt effektive sammenlignet med socialistiske økonomier. I Schweiz er det sådan, hvis jeg skal have, når jeg har et problem, for eksempel skulderen er gået led, skal man have den ene operation, den anden operation eller ingen operation. Så taler du med din praktiserende læge, så siger vedkommende, jamen altså, jeg synes det bedste, det er den og den og den. Du skal nok lige snakke med tre og få tre forskellige syn på det. Så tager man ud og snakker på et hospital eller andet, en klinik og så videre. Får måske tre forskellige meninger og snakker med nogen, som er blevet behandlet det ene sted og det andet sted, og finder måske en gruppe, der chatter om det på nettet, og så finder folk ud af det selv. Og det viser sig bare i praksis, at markedsstyring også i sådan nogle ting fungerer mere effektivt end metodestyring. Og man kan bare sige, altså i kommunismen, der lavede staten biler. De hed Trabant og Volga og sådan noget. Og i Vesteuropa, der lavede private virksomheder biler. Og altså forskellen var jo ganske enorm. Altså de biler, der blev lavet under markedsstyring, var altså langt mere effektive end de andre. Den idé, at man bed alle danske ambassadører og konsuler om at indberette systematisk, hvad de mener fungerer bedre i det land, hvor de bor, end i Danmark, og at samtidig gå ud, altså det kan man jo så ikke gjort, men gå ud til alle udenlandske ambassadører og konsuler i Danmark, og bede dem om at fortælle, hvad de synes er bedre i Danmark end deres eget land, og hvad de synes er dårligere. Og det jeg tror ikke, at hver af dem ville behøve at bruge meget mere end 4-5 timer på at artikulere det, men det, man kan give sådan en, lave sådan en utrolig interessant rapportering om, altså best in class, hvem gør hvad bedst, hvor er der nogle gode idéer, vi kan stjæle, og hvor er der nogle ting, som vi skal være opmærksom på, at vi er meget bedre end alle andre, så det skal vi værne om, osv. Og der, man kunne lave også et eller andet socialt om det med nogle konferencer online eller hvad, hvor man laver de her sammenligninger. Det, jeg oplever nogle gange, det er, at jeg og nogle andre, som bor i udlandet, når vi så kommenterer om ting, som er bedre der, hvor vi bor, end i Danmark, det gør vi jo, fordi vi gerne vil bidrage med noget positivt til Danmark. Og det er der mange, der er glade for, men der er også nogen, der siger, hvis du ikke bor i Danmark, så skrid med dine åndssvage idéer og sådan nogle ting. Eller du skal ikke udtale dig om Danmark, når du ikke bor der. Hvoraf man så må konkludere, at danskere heller ikke må udtale sig om USA, fordi de ikke bor der, så du må ikke komme til at Donald Trump, du er jo ikke amerikaner. Hvor gør du det? Der er hvad det for noget. Men det er jo sådan, om man har growth mindset, hvor man hele tiden prøver på at lære, eller man har fixed mindset, hvor man hele tiden prøver på at beskytte det, man har, og ikke vil høre om noget andet. Og jeg synes, det ville være et super godt initiativ, hvis regeringen satte sådan noget i gang, hvor man hele tiden kigger på, hvad er best in class i verden. Ja, og det er jo det, der foregår på et marked. Det er, og det kommer sådan nedefra op. At men det kan man lige sige, det du selv spørger med, at altså en privat virksomhed vil jo altid kigge på, hvem gør det bedst. Hvad kan vi lære det? Det, at man siger, hvem gør det værst, så hvordan kan vi skyde den diskussion ned, det er jo fixed mindset. Det andet er growth mindset.
kæmpe forskel. Det er rigtigt. Giv et eksempel. Så det er Meget gerne. firma, som vi snakkede om tidligere. Der skal vi jo så have de her eksperter, som udvikler nye teknologier til at komme ind og lægge nogle events op og sige, hvornår det vil ske. Det vi så fandt ud af var, at når eksperterne er offentlige ansatte eller arbejder i meget store virksomheder, så er de enormt bange med for at committe sig med at sætte et årstal på, fordi de ligesom repræsenterer noget stort, og de, at akademikere, de er bange for deres karriere, at fordi der, alting skal være bevist, og lave et gæt, det tør det ikke. Og vi kæmpede, vi kunne simpelthen, altså vi skulle have 1000 eksperter, det var sådan en fucking kamp at få en ind ad gangen, ikke? Indtil der er en, der siger, hvorfor går I ikke til iværksættere? Fordi iværksættere, altså de vil gerne høre sig se, så de er risk takers. Prøv at gå til iværksættere. Bum, de vil alle sammen gerne komme med events, fordi de vil gerne profilere sig, og de har en anden mentalitet. Så nu går vi ud til iværksættere, som arbejder med teknologi, og så går det strygende. Men dog, i en virksomhed er der jo tusindvis af sådan nogle debatter, og folk, der sidder og bokser med alt muligt. Og det ser man jo slet ikke. Altså, når du sidder, dem, der sidder i toppen af pyramiderne, som aldrig har været i en virksomhed, har ingen følelse for det, at det der, du snakker om. De har ingen følelse for det. Og det er derfor, og når først de har besluttet sig for, hvordan det skal være, så stopper innovation herefter, ikke? Altså, der er ikke længere... Jo sværere er det for dem hernede, at lave lige nøjagtigt alle de her innovationer. Fordi man lever jo hele tiden ind i, det kan man ikke, det må man ikke, fordi sådan og sådan. Så det bliver bare en meget hårdere kamp at finde vejen frem til det, der virker, når dem her hele tiden kommer i vejen. Ja. Dem her, som er kommet direkte fra universitetet til politik, og aldrig nogensinde har arbejdet med tingene i praksis. Udtryk. Og... folk, der er konservative i USA, mener, at folk, der er socialister, er umoralske. Og folk, der er socialister, mener, at dem, der er konservative, er umoralske. Og begge dele mener, at dem, der er libertarianere, er umoralske. Og det er i virkeligheden fordi, at de har forskellige grundopfattelser af, hvad der er moral. Og fordi folk har forskellige grundopfattelser af, hvad der er moral, så skal de have lov til at organisere sig i hver deres lille utopi, hvor de er enige om, hvad der er god moral. Og det kan man ikke, hvis man har bare åbne grænser. Altså så kan du ikke skabe de her utopier. Så kommer du til at leve i det, der hedder et multikulturelt samfund, hvor der er folk, der bor geografisk inden for det samme område, men på nogle grundlæggende kriterier er helt uenige med hinanden. Og så får man ikke det der I'm okay, you are okay tillidssamfund, som for eksempel Danmark og Norge og sådan noget traditionelt har været. Så får du i stedet for et multikulturelt samfund som Israel og USA og Sydafrika og så videre, som er hårdere samfund. Så, men Lars, den her imperialisme, som du taler om, altså der er de eksistentielle, der er anderledes, som bare lever som de ortodokse jøder og ikke prøver at omvende nogen, og så er der så dem, der er missionerende, og så er der de imperialistiske. Jeg tænker, når jeg hører det, at jeg lever i et samfund, hvor der er en utrolig høj grad af imperialisme fra kollektivister, som vil have, at staten skal bestemme alle mulige ting, altså skal bestemme, hvordan for eksempel ældreplejen skal være, eller hvor, at det alt skal være økologisk, eller at der man ikke må spise kød, osv. Så socialisme er vel også imperialistisk? Siger du så, at vi ikke kan have et samfund, hvor der er socialister? Socialisme er en form for fascisme, efter min mening. Og det er, altså, så er vi heroppe i stat. Ja. Og det er jo rigtigt. Altså, i Danmark og i Schweiz, der, det står enhver frit for at lave et kollektiv. Altså at lave en socialistisk miniøkonomi. Og der er også nogen, der forsøger det nogle gange. Normalt så dropper folk ud efter et stykke tid. Men det er rigtigt, at når de siger, at vi skal have kødfrie dage osv., jamen det er imperialisme. Altså det er moralsk tvang. Og altså, i går der snakkede jeg jo med min ene datter, så vi har dem begge to boende her, så siger hun så... jeg tror, man og hun er kernesund. Altså hun er virkelig
fuld af energi. Jeg tror, at man skal spise det, der får en til at føle sig godt. Og det, der får mig til at føle mig godt, det er en stor bøf, nogle grøntsager og et glas rødvin, og så sover jeg fantastisk. Hvis jeg spiser veganermad, så vågner jeg kl. 3 om morgenen, og har det helt forfærdeligt. Så, altså for hende, tanken om, at staten skulle diktere, at hun skulle spise et eller andet, det er fuldstændig vanvittigt. Så at det at være liberal, det er, at man giver folk lov til at forsøge at udleve deres egen utopi. Så må de jo så selv finde ud af, om det er det rigtige eller ej, men det skal man ikke fortælle dem. Så har vi jo fælles venner, som er heroppe i anarki. Ja. Og jeg har jo sådan en eller anden form for åndelig sympati for dem, bare fordi de er så antistat. Men jeg tror, og det tror jeg også, du tror, at anarki kan ikke fungere i praksis. Der vil ske en selvorganisering ind i voldsgrupperinger, voldelige grupperinger. Og det er det, man ser for eksempel i de her failed state i Mellemøsten, som i virkeligheden, altså der er sådan en række bevæbnede bander, som har territorier og har territoriale kampe. Ligesom man havde i USA i det vilde vesten, smadret godt film, men ikke super sjov at leve i, sikkert i praksis. Så det, jeg mener, det er, at man skal have 11% stat, og resten, det skal være utopi.